Med melodiøse kærlighedssange fra sit eget liv er en ung sønderjyde nu klar med sin anden CD. 23-årige Mikkel Glasser vil gerne slå igennem med sine bløde popsange og drømme om at kunne leve af sin musik. Now you think that I'm the one who gives you pain. And all I do is spin you around. Jeg har altid været en type, der har stukket snuden meget frem, og med musikken specielt, ikke? Og det er der jo nogle folk, der får ondt i røven over. Det er jo ikke den nemmeste levevej. Jeg kan huske, min far sagde, det kan du sgu ikke leve af. Det kan man altså godt, hvis man ellers er stædig nok og flittig nok. Han er vokset op midt i den sønderjyske marsk, en spytklat fra Vadehavet. Her, hvor himlen er så høj og landskabet så fladt, at man næsten kan se til Hamborg. Det betyder i hvert fald, at jeg har haft en masse tid alene, hvor jeg har været selv, fordi det er jo lidt begrænset, hvor mange unge der er herude. Så jeg har haft rigtig meget tid selv med min guitar og klaver derude. Så man kan sige, at der har ikke været så meget andet at lave nogle gange, end at tænke på musik og lave musik. I do believe you're connected to the drama. You're in love with the drama. 23-årige Mikkel Glasser har holdt godt fast i gitaren, også efter han for 4 år siden forlod barndomsbyen Ballum vest for Tønder og flyttede til København. Efter benhårdt arbejde udgav Mikkel i 2005 en CD med egne sange. Jeg troede helt klart, at da jeg udgav min første plade, at nu vil Danmark blive helt vildt. Og nu vil alle kunne se, hvor fantastisk en musiker jeg er. Og det gjorde de ikke. Musikken har Mikkel fået ind med trompeten, så at sige, ja. Som søn af den kendte jazzmusiker Valdemar Rasmussen. Musikken giver jo en vis form på motorik i alle mennesker, og hvis man får den ind som barn, så tror jeg, man kan klare sig bedre i hvert fald, uanset hvad man så siden vil beskæftige sig med. Min far, han tvang mig ind foran klaveret allerede som 5-årig, hvor jeg spillede meget klassisk musik, og det var sådan noget Beethoven og Mozart og sådan noget. Men det er hverken den klassiske musik eller jazzen, som Mikkel brænder for i dag. Jazz, det var det, der var populært, da min far han var dreng. Og nu spiller jeg nok det, der er mest populært i min tid. Altså sådan noget pop, rock-agtigt noget. Så altså, man kan sige, rent tidsmæssigt spiller vi sådan det, der spiller, har vi begge to spillet og spiller det, der er populært. Don't I know the truth about a lie? I didn't mean to say that I was sorry. Jeg synes det er meget behageligt at høre på meget sådan venlige toner. Det er også noget melankolsk musik, meget af det, også teksterne. Men det hører nok alderen til. In the summer of my 17, played a lot of cover bands where I belonged. Inspirationen kommer fra bands som Kashmir, Mew og Coldplay. Her er det videoen Mist fra hans første CD, som han selv valgte at udgive, da ingen pladeselskaber rigtig troede på ham. Started as a 17, I thought I missed it all, but I had it all. Jeg tror også, jeg er sådan rimelig selvhøjtidelig. Min første plade, den hedder jo Everyone Takes Himself Too Seriously. Og det gør jeg også selv rigtig meget. Men der var nu også andre, som tog den unge sønderjyde alvorligt. Han fik pæne anmeldelser, og i februar i år var Mikkel klar med flere nye sange, og denne gang med et pladeselskab i ryggen. Nu er det jo meget lettere, fordi nu er jeg bare musiker. Nu er jeg bare det, jeg gerne vil være. Den lokale presse er også på pletten, da Mikkel besøger sit gamle gymnasium i Tønder. Man kan ikke stå sådan her, hvis der
Han levede en stor del af sin skoletid her i gymnasiets øvelokale. Og det er det, alle elever, eller der er mange elever, dem der er musikinteresserede, de bruger det jo som en hjemmebane, en eller anden, hvor de kan gå i fred og ro i 3 år og lege med musik. Det er der sådan, de gør, det har jeg også indtryk af, at han gjorde. For jeg snakkede lige med inspektor i går, han kunne huske ham fra hans fravær i timerne, ikke? Men det var så fordi, han var så optaget af de bands, han spillede med i. Mikkel er ikke den første elev fra Tønder Gymnasium, der er blevet kendt for sine musikalske talenter. Gymnasiets største stjerne er Michael Falk, men også sangerinden Freja, som nu er vært på MTV, er tidligere elev, og musikeren Esben Schack har også gået her. Jamen, her er den flotte fyr der, og han smukke pige der, det er min ekskæreste Maja, som jeg var meget sammen med i 3.G. Da Mikkel gik i 3.G, skulle gymnasiet opføre en Queen musical, og den mandlige hovedrolle fik han. Jeg kunne da mærke, at han også på det tidspunkt havde nogle ambitioner. Han ville hellere synge i front end om i koret. Han sang bedst, og det var ham, der lå tættest op af Freddie Mercury. Kjeld Steen Hansen, der var instruktør på stykket, kan tydeligt huske, at Mikkel gav den hele armen, da han først kom på scenen. Han kørte svinet, som man skal. Ja, det gør han, og det kan han godt. Så det viser sig, at han kan. Og det er også imponerende, når han laver 2 CD'er. Ikke? Det må jo respekt, altså. Så er det ikke Ballums klag mere, vel? Men så har man fået luft under vingerne, og det begynder at ske noget. Kan du lide det? Jeg skal sige ja, jo. Ja, det ved jeg. Det ved jeg ikke, fordi det er ikke sådan noget, jeg normalt hører på, det er det. Nå, okay. Der hører mere jazz og fusionsjazz. Værsgo, Kjeld. Til en gammel instruktør. Det er meget flot. Sangene på Mikkels nye CD handler først og fremmest om livets frustrationer, blandt andet dem, som kommer med kærligheden. Nummeret her har han skrevet efter bruddet med en kæreste. Hvis jeg er lidt ked af noget, eller hvis jeg er rigtig glad, så tager jeg min guitar. Fuck you, cause you're the one who makes me cry inside. I hope that I will forget you, and I will. Det kan godt være, at man bliver mere tænksom, når man bor sådan et sted som her. Også fordi der er mere ro til at være tænksom. Ja, Mikkel har altid været både tænksom og betænksom. Så det er nok rigtigt. Og det er også, vel også derfor, han skriver netop de tekster, han gør nu. You feel looked down on, left out and not okay. De nye sange er blevet godt modtaget. Musikvideoen er blevet vist i fjernsynet, og inden længe tager Mikkel på koncertturné. En turné, der blandt andet bringer ham til Tønder og Kolding. Senere på året skal han sikkert også spille i Spanien, hvor hans musik er meget populær. Vi troede, vi var verdensmester, fordi vi kom til Sil og spillede over på Vesterland, altså til Flensborg. Hold kæft, man, vi er jo verdensberømte, ikke? I dag, der tager de jo til Japan og spiller, og hvad ved jeg, Australien, og nu Mikkel i Spanien, det er fantastisk. Altså min plade er både den første og også den nye her, den er blevet udgivet i Spanien. Og altså det er da meget sjovt, men det er ikke noget, der gør så meget for mig. Altså. Nej, det der stadig betyder mest for Mikkel er barndommens land. Jeg drømmer om, at hele skal udvikle sig til, at jeg flytter tilbage til Ballum, sammen med kvinden i mit liv, og at jeg så kan være musiker. Og så måske være frivillig nede i fritidshjemmet en gang imellem, eller et eller andet, ikke også? Men altså, det er klart, altså, min nummer et drøm, det er jo, at jeg kan blive ved med, at folk gider at lytte til mine plader. Den 20. april er der mulighed for at høre Mikkel Glasser i Tønder. Han skal både spille på sit gamle gymnasium og på Hakkes Musikpop.